bliver skide godt, det her. Det rullende studie. Vi ender i sang. Hej, jeg sidder bag rattet her i det rullende podcaststudie. Det er lidt paradoks, at vi lige så stille forbyder brændeovnen. Vi skal sortere vores affald, alt muligt. Men du må gerne køre i en 20 år gammel bil, hvor vi næsten alle sammen hoster, når vi går bagved den. Ikke? Vi inviterer interessante folk ind, som har noget at sige i debatten om at køre grønt. Elektrisk køreglæde, rækkevidde angst, elbiler og det uoverskuelige lademarked. Lyt med